Yeah. Ja, fuldstændig. Prøv at se, hvordan de æder på mine. Jeg må lige have en billede af Mille. Det er ikke en billede, men jeg har taget en Jamen, jeg prøver at se, hvor jeg knuger slet ikke dem sammen den her gang. Men det er fordi de sidste, der vidste jeg jo ikke, hvad jeg gik ind til. Spændigt ved det. Kan du så ikke det til, så siger jeg til ham der. Så siger jeg til hende der. Ja, tænk så bare, at du smider tøjet og trusser helt lort, og så bare springer i. Er det hyggeligt, Grete, mor?